I dag er vi ude og lave et lidt anderledes fotoshoot med et koncept, som stammer fra USA. Efter man er blevet gift, så gør de fleste brug det, at de tager sin kjole, og så får de den preserved, de gemmer den, og så suger de alt luft ud af poser og hænger den ind i et skab, og så har de den i 40 år. Og ens datter om 40 år gider alligevel ikke at gå i den. Det konceptet det er, at man får gavn af sin egen kjole ved at gå ud og lave en fotosession, hvor man smadrer sin kjole fuldstændig med alle mulige fede temaer. I dag har vi brugt maling. Det kan også være, at man tager ud til hest og redder igennem en masse mudder og få det splattet op og få en masse uforglemmelige billeder for den dag.